På gitaren spiller vi tit akkorder. I det her forløb der har vi fokus på G, C, D og E-mol. Hvis jeg skal spille en G-akkord, så skal jeg have min ringefinger på det tredje bånd på den nederste streng, pegefingeren andet bånd på A-strengen, altså på den anden øverste, og så skal jeg have min lange finger op på tredje bånd på den øverste E-streng. Det er en G-akkord. Hvis jeg skal spille en C-akkord, så tager jeg min pegefinger i første bånd på H-strengen, min lange finger på i andet bånd på D-strengen, det er altså den tredje øverste streng, og så skal jeg have min ringefinger op på tredje bånd på A-strengen. Det er svært at se, men hvis I følger det, jeg siger, så burde det være muligt. D-akkorden, den finder jeg ved at tage min lange finger på andet bånd på den nederste E-streng, min pegefinger på anden bånd ved G-strengen, og så min ringefinger, den skal jeg have på tredje bånd på H-strengen. Og her må jeg spille de fire nederste strenge. Ved C'et skal jeg gerne kun spille de fem nederste strenge. Og her spiller jeg altså de fire nederste. Den sidste akkord, vi arbejder med i det her forløb, det er en E-mol. Den finder jeg ved at tage pegefingeren i andet bånd på A-strengen og langefingeren i andet bånd på D-strengen. Sådan her. Og her må jeg spille alle seks strenge. Til at starte med, der gælder det bare om at få vendet fingrene lidt til at sidde i de her greb. Så kan man efterhånden begynde at prøve at spille for eksempel 8 gange på hver akkord. 4, 5, 6, 7, 8. Og så gør det ikke noget, man lige nu skal bruge lidt tid på at finde næste akkord. C. 5, 6, 7, 8. Og skift til den næste. Det er D-akkorden. Den sidste var E-mollen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Målet er naturligvis at blive så dygtig til at skifte mellem akkorderne, at man kan gøre det flydende og uden pauser.